Anne Gård sagde, nej, nej, det her det er, ikke, det er ikke hele verden, det er jo bare Anne i Anne Gården. Det her med at finde det grimme i det smukke og det smukke i det grimme, det var noget, som H.C. Andersen han gjorde rigtig meget brug af, når han skrev sin eventyr. Det er nok fedeste at lære det her, vil jeg sige. Men det, det er sådan lidt kedeligt at cykle herud. Herovre. Klodsen. Hvem er Klodsen? Han er hovedpersonen. Jeg synes, at det er sjovt at arbejde med H.C. Andersen på en anderledes måde, for at vi tit bare plejer at læse det, men her skal vi også prøve for anderledes synsvinkel. Nej, nu kommer det. Men en aften kom der en trold op ad vandet. Giv den nogle drømme og håb og familie og sådan nogle ting. Man skal faktisk give den en sjæl. Ja. Derfor kalder man det også at besjæle en genstand. Nemlig perfekt.